sidste gang jeg oplevede noget, der var uretfærdigt. Og det må have været i dag i toget. Og jeg lige så stille går ind. Og så er der sådan en lidt ældre dame. Og jeg tænker, at folk er garanteret rigtig søde til at rejse op, så hun kan komme til at sidde ned. Men det var folk ikke. De ville bare gerne sidde på deres pladser, selvom de fleste af dem, det var sådan nogle arbejdsmænd, der bare skulle sidde og læse avis. Det synes jeg er uretfærdigt, sådan noget. Okay, så Henrik, prøv bare at lave det tættere billede nu, ikke? Så tager jeg lige et nyt spørgsmål her. Prøv at fortælle mig, hvornår du sidst har ført dig ikke helt så godt, som du burde. Mm. Det må have været i går, da jeg krydsede ind over en dame. Ganske uretfærdigt, så hun blev nødt til at stoppe op og få ved at gå ind i mig. Hun blev vist også lidt sur. Maria! Maria! Hør lige den her. Optøjer i trafikken. Godt og skade dannede tirsdag aften rammen om et temperamentsfuldt sammenstød mellem en cyklist og en bilist. De var blevet uenige om trafikafviklingen, hvilket fik cyklisten til at stille sig foran bilen. Bilisten trillede frem med sin bil, hvorved han påkørte cyklistens baghjul. Maria! Du bliver nok nødt til at gå. Maria, kom nu! Jeg kan ikke ligefrem se på dine karakterer, vel? Hvad har du købt til mor? Jeg har ikke købt noget. Jeg havde noget med til en forleden. Ja, men jeg har jo ikke fået købt noget. Så havde det måske været smart, du ligesom havde et eller andet med, ikke? Hey, vi kan lige nå det her. Kom. Hey! Fjols, du! Nej, jeg gider simpelthen ikke føles med dig, hvis du ikke har ført dig ordentligt. Folk, de kører som gale. Jeg skal frem, ikke? Skid på de andre, ikke? Sådan der. Hvad fanden er det, du laver? Hvad er det for en finger, du stikker op der? Har du ikke opdraget til at vide, hvordan man bruger sine fingre? Hvad fanden er det, du laver? Går du rundt med din veninde over for rødt hele byen rundt, hva'? Husk dig ved, at du er 14 år. Job og 14 år. Ja, det er slet ikke ualmindeligt, at vi reagerer kraftigere på andre mennesker, når vi møder dem i trafikken, end når vi møder dem andre steder. For det er jo typisk sådan, at i trafikken er vi kun sammen i ganske kort tid. Hey, du! Hvad er du hen? Kan du ikke bare køre fremad? Det er ikke særlig smart at køre mod ensretningen, vel? Du kan bare køre ud. Det, at der er biler med i billedet, det gør, at det bliver endnu nemmere at vise sin irritation åbent. Fordi så er du ikke alene bare sammen i meget kort tid, men du er også fysisk adskilt fra den, du er sur på. Du vælter rundt med din veninde overfor. Det er min datter. Nå, det er din datter. Jamen, det, hvad er det for en forbillede her? Hvad er det for en forbillede her? Som farmand, der vælter ud over det hele. Ved du hvad? Tag, du opfører dig ordentligt. Hvad var det for en finger, der kom der? Kan du også bruge de andre, eller hvad? Hvad fanden er det for noget, mand? Hvad fanden? Hvad sagde du der? Hvad sagde du? Fjols, du skal fandme ikke skubbe til mig. Der kommer politi på det her. Hvad fanden sker der, mand? At være egoistisk, det er at være selvoptaget. At alting kun skal dreje sig om en selv. Og man tager ikke højde for, hvad andre de føler. Er der mere? Nej, det er der ikke.